Rasmus Tillander, allerførst tillykke med endnu en sejr på hjemmebane. Den her gang 2-1 over FC Nordsjælland. Prøv lige at sætte dine ord på den her fodboldkamp, hvor vi godt kan sige, at I får en forfærdelig start. Jeg er helt enig. Jeg tænker, at den var underholdende for publikum, og vi får en katastrofal start. Altså, jeg har aldrig prøvet at være med til noget linje, men jeg hæfter mig meget ved den reaktion, som holdet har. Vi er på lige med det samme, og leverer, jeg synes, en god reaktion på det mål, og kommer videre derfra, så var hurtigt igen med et mål, og så synes jeg, en stærk anden halvleg. En ting er målet, vi scorer, men jeg føler virkelig, vi er solide. Altså, vi får en, og vi er så comfortable, kan man sige, når de har bolden, og stresser slet ikke, de kommer af. Jeg tror ikke, de kommer til en chance i anden halvleg, og vi har vores muligheder den anden vej, så jeg synes, det var en stærk anden halvleg. Hvis man kigger på dit mål, prøv lige at beskrive det, fordi det, jeg tror også for jer, at det er vigtigt, at det mål det kommer så hurtigt, som det gør. Ja, det tror jeg også godt, du har ret i. Altså, det var nok med til den gode reaktion på det mål. Det var stærkt sat op af Wirt, som vi står for standard. Han siger, det var en mulighed der. Rigtig god bold, jeg får. Jeg får faktisk også nummer 2 bold, som jeg føler, jeg skal gøre bedre, men fedt at score. Jeg føler også, jeg skylder en. Jeg går også ud fra, at det er jo en af de ting, I har talt om rent taktisk før den her kamp, fordi jeg synes jo, I skal overmatche Nordsjælland på dødbolde. Helt enig. Og vi snakker faktisk lidt om det. Det sådan er det lidt, man snakker om det hver gang mod Nordsjælland. Jeg tror faktisk, der var noget statistik, at vi har været ret ringe mod Nordsjælland på det punkt. Men det føler vi jo også, og jeg vil også give det ret, at vi skal være dem overlegen. Så det var også stærkt, at vi scorede en dødbold der, som sagt. Jeg synes også godt, at måske vi kunne have scoret en enkelt mere. Du er selv inde på det. I ser solide ud. I virker tryg i måden, I spiller på. Selv da I fører 2-1 her, hvor I nok måske trækker jer lidt tilbage, eller bliver presset lidt tilbage. Men I går ikke i panik dernede, som man før har set. Sidder det her system? Er det begyndt at sidde den måde, Cifuentes gerne vil spille på? Ja, 100%. Altså, det gør det. Vi har fået meget hook, synes jeg, i starten med rette. Men nu synes jeg også, at man kan se af Martis idéer, som han virkelig har holdt ved, og folk har virkelig købt ind på det, at det begynder at fungere. Folk, som du siger, folk er virkelig begyndt at føle sig til rette i det, og finder en tryghed i det. Og altså, udefra ville det måske være fedt, hvis man havde bolden hele tiden, men det er sgu også en kunst at kunne forsvare årene. Når jeg løber derinde, så kan jeg se Nordsjællands øjne, at de ved ikke, hvordan de skal skabe chancer. Det giver en selvtillid i vores hold, om at vi kan straffe dem den anden vej. Så det er også en måde at være stærke på, uden bolden. Og så er vi komfortable i den del, og så kan man sige, så føler vi os farlige i omstillingsspil, når vi står ikke og har bolden. Og så har vi vores idéer, vores mønster, hvordan vi gerne vil sætte det op offensivt, når vi har bolden. Ikke? Inger André Olsen, han sagde til mig over i fanzonen før kampen, at der er 90% chance for, at AaB lander en ny spiller, inden transfervinduet det lukker. En af jeres styrker lige nu, det er vel også konkurrencen i truppen? Ja, det synes jeg også. Altså, folk byder sig til, og vi har meget fokus på holdet, at vi er et hold, at det ikke er de 11. Og jeg synes også godt, man kan se lidt som den måde, at Martin han laver sine udskiftninger på, at alle mand i truppen er vigtige, og alle... Og alle byder sig til, så jo. Du er en af dem, der går forrest i træning. Det har vi set, og også i kampene. Der var også lige, blev også uddelt et par skideballer i dag til et par medspillere. Kan du også mærke, at I på den måde er blevet mere hårde? At vi er? Blevet mere hårde? Jamen, jeg synes også, det hænger sammen med, at når tingene fungerer, der er en solid base, og folk har en tryghed, så har jeg det nemmere at arbejde hårdt ind i det. Og jeg synes, det begynder at blive så klart for spillerne, hvad det er, vi skal gøre. Og så når du har det, så er hvis vi kan have flere og flere ledere, som træder ind i den rolle, som er med til at pushe holdet i den rigtige retning, i den form, for vi gerne vil spille, så begynder vi at se stærkere og stærkere ud. Altså, der er mange unge, som også er begyndt at tage ansvar. Altså, Mathias Ross for eksempel tager rigtig stort ansvar. Og der er flere, fordi det er begyndt at blive så klart og tydeligt, det må vi spiller på. Og det hjælper holdet til at kunne arbejde hårdt ind i det. Og nu er I meldt ind i topstriden. Det må være dejligt. Ja, 100%. Altså, som jeg siger, jeg kan mærke, at vores præstationer, de er ved at sidde der. Men fra det, at til at du byder dig med i toppen, det er tit de der små marginaler, at du er ekstra skarp i nogle situationer. Og sådan en kamp i dag med, at vi får en ret tidlig.
Men det er, altså, det er bare sådan et solidt udtryk hele vejen igennem, og vi spiller også modent med nogle gange at tage tempo ud af kampen og læse kampen for at få det resultat i sidste ende. Så jo, rigtig vigtigt skridt, vi tager i den rigtige retning. Så lykke med sejr. Jo tak, i lige måde.